Hellere en god trekant, end en ond cirkel. Illuminati? Når måger flyver bag en båd, så er det fordi, de forventer, der bliver kastet fisk ud. Jeg lugter af våd mere. Folk med begge ben på jorden. Ingen af de træerne. Det giver slet ikke nogen mening, det her. Genfødsel. Det er sgu ikke lige mig. Sgu lidt i bukserne. Seks med små børn.